til den allerførste udgave af TG News. Jeg hedder Esben Hansen. Og mit navn er Indira Begovic. Her er en kort nyhedsoversigt. Første G'erne på Tønder Gymnasium startede per 15. januar på deres nye studieretningslinjer. Vi siger velkommen til 2 nye lærere. Tønder Handelsskole fejrede torsdag den 18. januar 100-års jubilæum. Og som rosinen i pølseenden har vi et indslag fra Hermes News. Den nye skolereform har haft en betydning, at alle elever skal ind i et halvårigt grundforløb, før de træffer deres endelige studieretningsvalg. Her på Tønder Gymnasium sluttede grundforløbet den 5. januar, og det var tid for en del af førstegerne at skifte deres gamle klassekammerater ud med nye. Den 15. januar sluttede grundforløbet på Tønder Gymnasium. Eleverne kommer efter grundforløbet ind på deres endelige studieretninger, hvilket har gjort det nødvendigt for 20% af førstegerne at skifte klasse. Rasmus Andersen, som skiftede fra 1. A til 1. B, er en af disse elever. Jamen, det at skifte klasse, det er jo i sig selv jo ikke særlig godt, fordi jeg har jo lært mine venner i klassen rimelig godt at kende her på det sidste halvår. Men alligevel, så er det jo også godt nok, fordi jeg skifter jo klasse, fordi jeg ikke gider at blive på linjen, og så for at jeg kan sådan komme på den linje, jeg sådan gerne vil på. Men at det er bare lidt træls, at vi ikke kunne det fra starten af, synes jeg. Sidste skoleår var der langt færre elever, der skiftede klasse. Hvad kan det skyldes, at så mange elever skiftede klasse i netop dette skoleår? Jamen, jeg tror, det skyldes, at reformen begynder at virke. Sidste år, det var allerførste år, vi kørte. Eleverne søgte trygheden i deres klasser, frem for at se på, hvad var det for nogle muligheder, de fik. Så det, der sker nu, det er, at den effekt, som grundforløbet skal have, det får det egentlig nu. Eleverne kan godt se de faglige fordele ved et sådan klasseskift, men de har også forslag til, hvordan man måske kunne gøre det bedre. Jeg synes, det er jo, med det tværfaglige og det hele, så er det lidt svært at gøre det på en bedre måde. Men man kunne, og som jeg også ved, det gjorde på andre gymnasier, så kunne man lade være med at lave nogle studieretninger til at starte med. Og så kunne man splitte alle klasser op. Men det kunne jo også være, det var jo også dårligt, der kommer alle i nye klasser. Et andet synspunkt er, at det er en succes, at et langt større del af eleverne ikke behøver at skifte klasse. Det er da en succes, at det er lykkedes for os at få 80% anbragt rigtigt. Ja. Der er andre gymnasier, som kører med andre systemer, hvor man flytter 70% af alle eleverne fra klasse til klasse efter jul. Rasmus Andersen har efterhånden accepteret, at han skulle skifte klasse, og håber, at han hurtigt vil finde sig til rette blandt sine nye klassekammerater. Ja, lad os nu se. Jeg håber, de er gode nok. Som sagt, kender jeg kun lidt nogle af dem, så det... Nej. Om studieretningsvalget nu virkelig er til gavn for elever som Rasmus, ja, det vil tiden jo vise. Tønder Gymnasium kunne per 12. januar 2007 skrive 2 nye lærere på lønningslisten. TG News har taget en snak med de 2 nye lærere, Søren Hansen og Camilla Pind. Jeg hedder Søren Hansen, og jeg er cand.scient fra Aarhus Universitet i biologi, og jeg har fransk som sidefag. Og så er jeg 1. B, 1. D og 1. E, og så skal jeg have et blandet mellemniveauhold i biologi. Jeg bor her i Tønder, og så har jeg boet i Frankrig indtil slutningen af sidste år. Jeg hedder Camilla. Jeg er vikar. Jeg bor hernede i Flensborg. Jeg er nyuddannet cand.mag. Historie er mit hovedfag, og religion er mit sidefag. TG News byder de nye lærere velkommen. Og nu til en sensationel reportage. Vi har her på TG News sendt et hold til udkanten af Tønder for at dække Handelsskolens 100-års jubilæum. Velkommen til Tønder Handelsskoles 100-års jubilæum. Et jubilæum, som har vakt landsdækkende interesse. Folk, de kommer fra nær og fjern for at tage del i denne livsbekræftende dag. Alle er stolte af at kunne fejre den i dag, og det gælder ikke blot elever og lærere på denne fremadstræbende institution. Jubilæet har også fremtvunget en kongelig reaktion, i det hans kongelige højhed, prins Joachim, har valgt at tage del i begivenhederne. Det vi her på TG News altid er først ude med historierne, har vi derfor også valgt at dække denne landsdækkende begivenhed. Og som vi kan se, er vejret også med til at fejre den store begivenhed. Folk ventede spændt på prinsens ankomst. Da han endelig dukkede op, virkede han entusiastisk. Vi får fat på en af skolens elever her på Tønder Handelsskolen for at høre om, hvad han synes om jubilæet. Kasper Olsen, hvad synes du om det 100-års jubilæum? Jeg synes, det er godt. Deltog du selv i arrangementet? Nej, det er ikke det officielle arrangement. Hvor længe har du selv gået her på skolen? Jeg har gået her i næsten 3 år, jeg er færdig her til sommer, men det er også godt, at vi snart er færdige. Du er ved at være træt af at gå i skole? Ja, det kan man godt sige. Fortryder du aldrig 2 gymnasier i stedet for Tønder Handelsskole? Nej, jeg har hørt, at I har fået mange lektier for, så godt nok får vi også lektier herude, men jeg har hørt, at det skulle være rigtig slemt ude ved jer.
Okay, tak for det. Tak. Om vi har mange lektier for, kan dog diskuteres. Men mens folk holder taler i salen, smutter vi ud af bagdøren. Philip Lundgren, TG News. Desuden holder Tønder Gymnasium 100-års jubilæum i 2020, der vil ved den lejlighed være kaffe og kage. Og nu videre til månedens skægge og finurlige indspark fra medieportalen Hermes. No, they never. No, they never, no more. Af hjertet tak, Esben. Velkommen til verdenshistoriens allerførste udgave af skolebladet Hermes på TV. En plantenomolog har her i forgårs døbt stationen Hermes News. Første indslag handler om lokalsamfundets ønsker omkring Tønders nye lokale tv-station, Søren Bjerg er på stedet. Vi står her ved Tøndergågade, hvor I om lidt skal bevidne et af de største og første gennembrud i journalistikkens historie. Vi fra Hermes vil undersøge holdningen til TG News. Vi er på Tønder Gymnasium begyndt at lave en internetstation, tv-station. Var der noget, der kunne have din interesse? Altså, billeder. Ja, nu er jeg så ansat på Tønder Handelsskole, hvor vi også arbejder lidt med det, så selvfølgelig vil det have min interesse, ja. Okay. Ja, hvis den er lokal og sådan noget, så synes jeg, det kunne være helt interessant. Det kunne da godt være, ja. Hvilke fokuspunkter vil du gerne have, vi lagde vægt på? Ja, det har jeg ikke tænkt over før nu jo. Men altså, jo tættere på det lokale liv, jo bedre. Jamen, noget af det, jeg er vild med, det er jo det vadehav derude. Og det er jo rigtig godt altså, til sådan noget billeder, ikke? Ja. Hele året rundt. Bare en mand derude. Noget med heste. Noget med heste? Ja, noget med heste. Af mine lunger fulde kraft siger jeg tak til Søren Bjerg. Så i næste måned kan I måske forvente noget med heste eller vadehavet. Vi ses i næste måned, og husk, Hermes, når ironisk bliver kronisk. Ja, hvor er de bare fulde af spas, skak og løjer, dem fra Hermes. Vi siger tak for denne gang og på gensyn.